God mandag, god ny uge. Jeg sidder her og forsøger at uploade alt det der, jeg optaget, efter jeg stod op, og jeg har været Lidl, og jeg har smidt affald ud af været Lidl, som solgte flasker og købt mere. Smidt to poser ting ud, men det er så min daglige Ukraine-video. Det er dag 299. Jeg er ikke helt færdig her. Jeg har fundet et par artikler. Jeg har lige to mere videoer, jeg lige skal begynde at uploade. Så jeg fik lavet en sådan en Ukraine-video forgårs lørdag, men jeg glemte altså at uploade, fordi at det er meget video. Så nu laver jeg en altså nu og uploader nu. Så vil jeg pakke lidt flere ting sammen, og så vil jeg så set bare gå i seng igen. Så klokken er kun et, så det er jo så lidt kedeligt, men mit liv er så også lidt kedeligt. Det er der ikke noget at gøre noget ved. Jeg skal bare betale regninger. Jeg skal bare betale husleje og lån. 7.000 lån og restskat, så må vi bare videre til næste måned. Så skal lige ordne det her. Så jeg har lige siddet her og langt over en halv time og siddet og klippet. Jeg er sådan rimelig træt af. Jeg har siddet så mange tusind timer sådan her. Uden at få ikke rigtig noget. Jeg føler, jeg har fra en lille smule YouTube-penge og sådan noget. Så det er sådan ikke derfor, jeg gør det. Jeg gør ikke det her for at tjene så mange penge som muligt. Jeg har lavet uploadet video til YouTube 4 år før jeg blev kendt i 2018. Jeg har lavet video siden 2014. Så det er jo stadig samme sted jeg bor her. Jeg er bare blevet 8,5 år ældre. Så jeg er blevet lidt mindre. Og tænderne er knækket og sådan noget. Så samtidig med den krig i Ukraine, så fortsætter andre menneskers liv, skal altså også fortsætte. Der så sker en masse ting rundt omkring i verden hver uge og måned. Det er så ikke kun den der krig i Ukraine, så bare noget ekstra oveni, noget andet dårligt ting, der sker over hele verden. Ja. Så det er jo bare unødvendigt, fordi russerne kunne bare fjerne sig. Russerne kunne forsvinde fra Ukraine, så det er jo meget nemt, kunne meget nemt stoppe. Jo. Det har de så ikke tænkt sig at gøre. Der er jo så 100.000 vis af mennesker, så der skal dø der. Det må de jo så gøre der. Yes, det er fordi jeg skal sidde og klikke hver video jeg laver, skal jeg sidde og klikke 50 gange. Det skal jeg også med den her. Det er det, jeg er ikke træt af. Jeg synes, det er meget sjovt bare at lave video. Det er ikke sjovt mere. Når jeg har lavet 30.000 videoer, så er det ikke sjovt mere at lave video. Men det er det her, jeg skal sidde og klikke 10.000 vis af gange. Det er det, jeg gider. Det er så det, der får mig til at stoppe måske en gang med. Det er simpelthen fordi, jeg gider at sidde og klikke med den mus her. Simpelthen fordi jeg er træt af at sidde så mange timer hver dag, bare sidde og skal klikke med min mus. Jeg skal lige finde playlisten til det, hvad hedder den? Jeg skal flytte en eller anden. Jeg skal min nye lejlighed, eller sådan hedder den. Jeg kan ikke engang huske, hvad hedder den? Min nye lejlighed. Den er der. Jeg skal også finde playlisten til min Ukraine-video. Så nu optager jeg det, så kan I se, hvordan jeg skal sidde. Altså de der videoer, jeg sidder og laver, de hopper ikke online af sig selv. Jeg skal sidde og gøre alt det her, før de er offentlige. Det er så muligvis del 341. Det tager også længere tid at scrolle ned. Når jeg har sådan en liste der med 500 videoer, så tager det også et halvt minut
bare at scrolle ned på den, ja. Og det tager så længere og længere til. Jeg har også lister med 1000. Det tager så over et minut at scrolle ned. Det kunne læse 100 videoer en af gangen. Så det er så dag 299. Yes, fandt, som alle mulige andre samfund, der er der også vold mod kvinder i Ukraine. Så ukrainske mænd er altså ikke anderledes end andre mænd i andre dele af verden. Der er så også ukrainske mænd, som drikker rigtig meget, de drikker hård spiritus og øl og sådan noget. Det er også et fattigt land og sådan noget. Når det er et fattigt land, så går det tit ud over kvinder, når mænd har det dårligt og sådan noget, og drikker, og ikke har penge nok, og ikke har trivet deres liv, så begynder de at og dårlig mod deres kærester, børn og sådan noget. Så der er altså også kvinder i Ukraine, som bliver banket gul og blå, og børn, der bliver slået, og mænd, der ikke er særlig rar mod deres børn og sådan noget. Men det er kun Ukraine, jo. Men det er sådan, at der er også i Rusland og i Østeuropa. Sådan er det skam også i rige lande her, Danmark, Sverige, Norge, Vest, men selvfølgelig ikke så meget som med fattige lande, som Rusland, Ukraine og Bulgarien og sådan nogle lande der. Og så er der selvfølgelig også alle de der lande i Afrika, så der er det nærmest før, de smider deres børn på gaden og sådan noget, og deres kone og sådan noget. Mændene forsvinder, de der mænd i slumkvarter, som drikker pengene op og sådan noget. Så en lang dag, så kommer de, så er det fundet en anden dame med deres brænder, så kommer de slet ikke hjem mere. Så har de en eller anden kone og to børn et eller andet sted, som ender på gaden og sådan noget. Og det er de så sikkert gjort flere gange, jo. Så står der, vi modtager mere end 100.000 opkald om vold i hjemmet. Det er en del af krigen. Krigen haver fortsat i Ukraine, hvor kvinder stadig stigende grad råber på hjælp mod vold i hjemmet. Og det er fordi, det hele er jo presset, politi og myndigheder og sådan noget. Når der kriger sådan noget, så kommer politiet altså ikke. Vi modtager 100.000 opkald om sager om vold i hjemmet. Så der er så mange steder der, der er vold. Der står, i Ukraine er vold i hjemmet, vold mod kvinder stadig et problem. Vi modtager mere end 100.000 opkald om sager om vold i hjemmet. Det er en del af krigen. Ingen havde jo forestillet os den situation, vi står i nu, at det er det samme land, vi levede vi for bare 10 måneder siden. Tidligere kunne vi vågne om morgenen og vide, hvad der skulle ske næste dag eller ugen efter. Nu vågner man og kan faktisk ikke vide, om man overhovedet overlever dagen. Så det skaber en masse spændinger og lægger pres på familier. Det har øget antallet om vold i hjemmet. Så der er masser af vold hjemmet, også vold mod kvinder, og seksuel vold og voldtægter også og sådan noget. Der står ifølge studier for OSCE, har 2 ud af 3 ukrainske kvinder over 15 år været udsat for psykologisk, fysisk eller seksuel vold. Ofte er volds- og gerningsmandens seksuel partner. Det er nærmest 60% af ukrainske kvinder har prøvet at blive banket eller slået eller blive kontrolleret af en eller anden åndssvag mand, som har været deres kæreste eller en jaloux dum mand og stalker, og der kommer rendende, der ikke kan forstå, at hun ikke gider have noget mere med at gøre, så bliver de ved med at komme rendende og sådan og står fuld og sparker døren ind og sådan nogle ting. Tidt så lukker også nogle kvinder, der har forhold til sådan en dårlig mand, de lukker dem ind i deres hjem alligevel, når de kommer der. De lukker mænd, og så går de galt, så skændes de, og så begynder de at tæve løs på dem, jo. Så sådan er det også i Ukraine, jo. Så meget hører man jo slet ikke om, så det er altså ikke alle de der ukrainske mænd, som der nu bliver udstillet som kæmpe helte der. Så der er altså også mange, de drikker rigtig meget, og
og slår deres kvinder og børn og sådan noget. Men nok ikke meget mere end alle mulige andre russiske mænd og sådan noget. Men der er det altså også, de er altså ikke sådan nogle Jesus-helte alle sammen. Det er også mænd, der opfører sig rigtig dårligt mod deres kvinder og børn. Drikker og nogle dumme svin, rigtig sagt. Så det var den artikel der. Men sådan er der over hele verden. Det er ikke kun noget specielt for ukrainske mænd, jo. Så der er noget om Rusland. Rusland tager nye midler i brug for at skaffe flere soldater. Russer, der forlader landet, bliver udskammet. Det er så ved rige og velstillede og mennesker, de flygter fra Rusland. Folk, der har mulighed for at komme til England eller London og sådan. Folk, der har penge, de tager til udlandet. Folk, der har mange millioner og sådan. De tager lige sådan midlertidigt til udlandet. Indtil der måske kommer en ny regering. Der kommer altså ikke nogen ny regering, der er de nærmeste 20 år, jo. Så han har også tænkt sig at sidde der, til han er 85 år gammel. Så jeg ved ikke, om han har nogen søn. Jeg tror ikke Putin, han har en søn. Jeg ved ikke, om han har børn, han har nogle kvinder og sådan noget. Han har en datter og sådan noget. Men jeg tror ikke, han har nogen sønner. Nå, der er rygter om en ny mobilisering i Rusland. Selvom de russiske myndigheder fortsat afviser, at det er nødvendigt at sende flere afsted. Det russiske samfund er fuld af rygter om, at der er en ny mobilisering på vej. Myndighederne insisterer på, at det ikke vil ske, men befolkningen ved, at det går dårligt. Så er der propagandavideoer, og de sender musikere til fronten. Så dem, som rejser til ud af landet, de bliver så hældt ud som dårlige mennesker. Så dem, der bliver tilbage og vil kæmpe for Rusland, er så de gode. Dem, som vil drage krig i Ukraine, de er de gode. Og dem, som ikke gider at dø og rejser, sender deres mennesker, sønner og fædre og sådan noget til udlandet, de er så dårlige mennesker. Og de forsøger, at Rusland forsøger at få folk til at melde sig frivilligt. Medarbejdere i store virksomheder kan lave sådan en bataljon af. Bataljonen opstår militærfirma, kan endda opstå i private virksomheder, hvor en del af personalet beslutter sig for at gå i krig. Så bliver de lovet, at de får penge til at lade en bil i Lada, som de nok ikke får nogensinde. Om de så kommer hjem igen i live, så får de nok ikke den bil alligevel. De skal nok skulle have den bil, inden de tager afsted til deres familie. Så kommer der sådan en ny offensiv. Så ukrainerne har allerede meldt ud, at russerne pynser på at igangsætte en ny stor offensiv mod ukrainerne det nye år. Og her spekuleres det, om russerne igen vil forsøge at indtage Ukraines hovedstad Kiev. Så der er sådan en masse det, for kommer og fortsætter sådan jo de næste mange måneder. Og der er så noget, flere danskere kan ikke betale uforudset regning. Det er en del af mit krisevideo, kan også lave sådan en. Men jeg gider ikke, der kommer alligevel ikke noget om Ukraine i nyhederne. Så bare lave bare den her video der. Så tag et glas cola. Det er så dag 299 nu, i morgen er det så dag, i morgen tirsdag, dag 300. Rusland angreb Ukraine den 24. i år her i februar. Men året er jo ved at være færdigt. Og den 24. det er jo juleaften. Jo. Så det er både i morgen er det 300 dages dagen. Og den 24. det er så 10 måneders dagen. Det vil jeg ikke undre mig bare hele julen der. Det er også en heldig dag. Altså Ukraine er jo kristen. Kristens samfund, der tror på Jesus og sådan noget. Så julen er jo, det er sådan et ukrainsk ortodoxe, de har været del af den russiske ortodoxe kirke, men de er jo så forladt det, fordi den der lederen, patriarken af den russiske ortodoxe kirke i Moskva, han støtter den der Putin-regering og taler positivt om krigen og sådan noget. Så det er blevet splittet, de der. Jeg ved ikke, hvad de kalder det i Ukraine nu, men det kan jeg jo så finde ud af, hvis jeg læser den der Ukraine PDF-artikel på Wikipedia igen.
Som, og de bliver sikkert bombet med missiler der igennem hele julen. Garanteret julemorgen da. Julemorgen da bliver de sikkert vækket med luftalarmer og sådan noget. Og chikaneret over julen. Bare for at chikane deres jul og ødelægge deres jul. Bombe deres elkraftværker og sådan noget. Så de ikke har noget strøm. Bare for at være ondskabsfuld. Sådan er mennesker desværre. Så han er kun 70 år gammel. Han kan jo leve 15 år endnu, til han er 85. Så han har sikkert 20 læger og sådan noget, der holder ham kunstigt. Han kan leve til han er over 90 år. Han kan leve 20 år endnu, desværre. Han kan være præsident der, til han er over 85. Så han sidder sådan med en mumi der i en kørestol. Med at få skiftet halvdelen organerne ud og har 40 læger og sådan noget. Han har garanteret flere tusind milliarder kroner. Han er garanteret en af verdens rigeste mænd jo. Stjålet tusindvis af milliarder kroner. Oliepenge og gas og sådan noget. På gaspump der. Han har sikkert sindssygt mange penge der. Så hvad skal man så bruge, hvis man er 80 år gammel, hvad skal man så bruge 1000 milliarder på, når man har et par år til at leve ind? Så jeg vil videre og pakke nogle flere ting ned der. Nej, jeg er lige ved at gå videre, fordi folk skal jo millioner, alle mennesker skal jo fortsætte deres liv, ja. Så altså, bliver man nok bare at betale deres regninger og købe mad og så. Yes, jeg vil fortsætte, jeg vil lige uploade den her. Så vil jeg fortsætte med at pakke lidt ned, jeg synes ikke det er sjovt at bo sådan her. Så at have så mange ting her. Ej, jeg synes ikke det er så sjovt at bo sådan der med ting over det hele. Stablet op her. Nå, ved du hvad, det blev simpelthen i to dele. Den er blevet i to dele. Den er blevet alt for lang video. Så det er lidt svært at lave en del på et minut og en lang en. Jeg ved ikke, hvad vi skal snakke om. Så med den krig der, kommer til at fortsætte mange år nu, men mit liv skal også fortsætte. Jeg er klokken 1:30, og jeg er trappet, da jeg ikke sovede nok i 2 måneder, så det må bare blive sådan en lille video, en del 2 video.